Okay, fint. Ja. Ja. Det var rigtig godt første forsøg, vil jeg sige. Det var det. Det var bedre end vores bedste forsøg sidste gang, jo. Ja. Men den hænger lidt på Det er mig der. helt 100% den transition, der jeg lige skal Og så, have nailet. man kan se, man kan sige, jeg kan ikke rigtig prove mig selv før fase 3 jo. Det er først der, jeg kan bevise, om jeg kan begynde at break the 80 ordentligt og holde thread. Og så det eneste, du skal altså det der kommer til at være nederen for dig i fase 3, hvor du bare skal have tungen lige i munden, det er, hvor hun bliver ved med at chain 4 jo. Og så du når lige kun at samle dit raid med alle fire. Og så når du lige at skyde 2-3 fra forspoldet af, og så 400 igen, og så på samme måde skal du bare gentage. Men når vi er nået dertil, jamen, så er det bare, så har vi så mange healers og DPS'er, så det er ikke noget problem, fordi det er bare et spørgsmål om tid, så dør hun. Hvis jeg bare bliver ved med at så break mit shit, så burde det være okay. Du kunne eventuelt også være klar til at lave en 4 ward til mig på det tidspunkt. Jeg tror også lige, jeg hiver, det er godt, vi lige snakker om, for jeg skal lige hive dig ud til at kunne finde dig hurtigt, og så lige give dig en 4 ward på begge priests. Det er derfor, de kommer op som nogle af de store vinduer. Eventuelt lave en hurtig makro, hvor der står target semme, cast 4 ward eller sådan noget på dem, og så drag den ned til shift 7 på dem. Så kan du bare trykke på shift 7, når der er i combat. Så, fordi det er jo den, du plejer at få 4 ward på selv, hvis du bare tænker. Det vil bare være synd, hvis de gør det på begge to samtidig. Fordi så den brugt jo. Okay. Jeg vil hellere gøre det asynkront. Så kan jeg hurtigt lige klikke der, og så finde dig der. Det skal nok gå. Ja. Og så du skal break det, du kan. Selvfølgelig skal det. Jeg har også Death Wish, man. Jeg har også Death Wish. For at hjælpe med resten. Jeg har også Death Wish, det er jo ikke noget problem. Jeg tror endda, jeg kunne endda finde på, og så bruge Death Wish til at starte med. Det tror jeg er en rigtig god idé. Fordi så er jeg sikker på, at jeg breaker, og så også lave masser af aggro til thread. Det kunne jeg godt finde på at gøre. Ja. Og så har jeg også lidt stone shield. Jeg har 10 stone shields med, og 4 major healing og 20 whipper root tubers til at heal mig selv lidt, hvis der er. Ja. Så. Ja, for der kan jo godt være noget idle time, men når jeg lige prøver at samle mine, og så skal jeg ligesom overleve der. Og jeg er ikke noget last derinde jo. Så. Nej, det er det. Men jeg har min life giving på jo. Den hjælper lidt. En druid, der skal sidde og drikke lidt her. Ja. Vi kan godt bare begynde at bevæge os dernede, så hun drikke, eller reach in lidt imens. Fuld reach ind dernede. Det bliver så fedt, hvis vi kan farme CG og fucking Onyxia, mand. Hvis det kun er sådan 2-3 tries eller sådan noget med Onyxia hver uge, og så er det bare ellers på farm. Jeg tror lige snart, at vi har fundet ud af det her, så tror jeg ikke det... Så er det sådan 1 eller 2 tries på noget hver uge, så har vi en. Det var genialt. Totalt fed farm, mand. Den er så fucking nice, den instance. Det bare løb ind, og epic loot. Det er også, altså jeg synes også, det er sjovt at se, hvor hurtigt vi egentlig nakker det, sådan, når vi kører det rigtigt. Hvad tænker du på? Altså, når du rent faktisk har et raid med hernede, det er jo bare ind. Ja. Det er ikke sådan noget med 20 players, og 5 af dem de sidder helt skæve på en bong og sådan noget, og halvdelen af dem de fucking potatoes, der aldrig har været her for og sådan noget. Ja. Nej, det er et raid, der kommer ned. Og det er et hårdt raid. Ja. How be the dragons correct? Super. Bravo.
Jeg melder mig klar. Så bare lige vente på din warlock, så kan jeg drukke lidt. 10-15 Ja. sekunder der. Det gider vi sgu ikke vente på, så. Life tap. Ja. Ready? Yep. 3, 2, go. Ja. Tror du står lidt for langt væk? Det ved jeg ikke. Nej, det er okay. Jeg healer fint herfra. Og med din talsvagt der. Jeg er bange for dig. Okay. Kom de 2 i streg der. Ja, det er lidt sjovt. Og nok en til lige om lidt. Den var der. Efter den næste, så... Ja, det er fint. Kom der. Ja, du skulle lige op på 12k eller sådan noget, 12-15k, så... Der mistede jeg 2, der var 2 lige streger der, det er pisse. Ja, det er vildt. Ja, prøv at se meget rap, der står bare mor, mand. Prøv at lave det dots nu. Prøv at lave dots. Fint. Fint. Gå hurtigt der. Ja, det er måske okay. Jeg kan godt fortsætte lidt. Ja. Ja, det er okay. Stadigvæk. Cardius 9k. Ja, bare vær klar. Det er 75 nu. Omkring 70, så skal du bare gå helt om nu. 74. Alright. Sådan der, nu skal du bare burn. Burn. Så med hernede. Kom så med. Bare hernede. 51. Så herop. Come on! Hvad sker der? 45. Kom så! Kom så! Åh, kom så! Okay, ikke hvad sker der? Immune? Hun skyder, det er fint, det er før nu. Fase 3, det er fase 3! Stop casting! Stop casting! Bare samle dit raid, jeg har ham. Det var en dum vej at gå her, men okay. Det er fint. Jeg har Death Wished. Ja, vi er lave. Bare prøv. Det bedste indtil videre. Ja, der er ikke noget. Vi har 2 tanks og 2 healers. Alright. Fint nok. Okay. Jeg tror Whelps... Jeg synes... Der skete et eller andet der, det var som om, jeg synes jeg fik immune. Jeg ved sgu ikke, om jeg ikke var hurtig nok på at nakke Whelps eller et eller andet mærkeligt. Eller jeg tror helt sikkert, du manglede at nakke Whelps lidt, det gjorde du. Ja. Det virkelig som om, du har 2-3 sekunder til at nakke det. Du mangler lige at trykke på 5 2 gange, og så hop. Ja. Det mangler du lige at gøre der. Og så, fordi så der er åbenbart nogen, der dør til du kan ikke rigtig, du kommer til at... der er en soulstone, der lå. Ja. Okay, sådan. Hvad hedder det? Nej, men det er fint. Fuck, man. Progress for vildt. Damn! Ja. Kan du se det? Det er fucking tæt på at være der. Fordi hvis du bare har, lad os bare sige, halvdelen af rated klar der, så er det fucking kill. Og jeg tror sagtens, man gør det med uden døde også.
Hvordan gik det med det, der det så ud til det virkelig? Jeg kiggede op, dengang du flippede ud der, sådan, hvad fanden er immune? Der kiggede op, de fleste skød jeg så både Frostbolt og Shadowbolts skød op. Så det var nok bare fordi, den sagde immune, fordi hun har sådan en transition phase, hvor hun går fra den ene fase til den anden. Det kan være, der var lidt lag der. Jeg tror, det var derfor. Jeg tror ikke, du skal bekymre dig alt for meget om det. Det var rigtig god positioning af dig der i forhold til DPS'en. Det var rigtig godt. Det eneste, der manglede, det var måske en 3'er eller 2 hurtige 5'er eller sådan noget. Ja, det kan godt være, at du lige skal hjælpe mig med at holde øje med mængden af whelps, hvornår vi... Så skal vi lige aftale, om det bliver en 3 eller hvad vi gør. Jeg tror, vi skal gøre en... 5 op tror jeg faktisk vil fungere bedst. Ja, det der med 3, det er, sådan, det er jo en cone foran, så... Ja, okay. Så det vil være lidt så siger jeg til dig, ja. Men jeg kan bare ikke rigtig AoE-tårne dem, fordi den første fireball går efter mig. Det er også fint nok. Men det er rigtig godt. Det er jo først bagefter, vi skal kigge på dem. Altså, man siger, du kan jo godt holde øje med den der fireball, og så bare kigge ned, og så sige, okay, nu har du nok. Det kan faktisk godt være, at jeg kan æde den første fireball, hvis jeg lige lægger mærke til animationen, frem for bare at kigge på Big Wigs. Og så kan jeg løbe hen og så lave en AoE-bag, og så sige til dig, nu skal du af. Og så skal jeg nok kun sige til lige snart, at jeg mener, at alle whelps er hen ved dig. Ja. Det skal jeg nok lige prøve at hjælpe med. Jeg skal også lige trække min egen AoE-tårn ud, og så bare være klar. Det skal jeg nok prøve at hjælpe med. Det. Det skal nok, men jeg skal, om ikke andet, om jeg så tårner eller ej, skal jeg nok fortælle dig, hvornår du skal bruge din AoE. Det skal jeg nok prøve at gøre den her gang. Det er fint. Det er jo, Fuck, det er spændende, mand. Det er totalt spændende, det her. Ja. Hvordan gik det med din nuke i forhold til, hvornår begyndte du virkelig at rive den? Var det omkring 70, eller hvornår begyndte du at... Ja, altså man kan sige, når jeg kan se, at vi er der omkring 70, så poppede jeg faktisk min turbo. Ja, det tror jeg, det er rigtig godt tidspunkt at gøre. Så var jeg allerede begyndt at kigge ned mod hendes røv, sådan så jeg kunne begynde at løbe med lige så snart hun ville. Men jeg kiggede også lidt på, hvad kan man sige, hvad der var i gang med at blive castet, fordi jeg kunne se, hun var jo i gang med at bevæge sig, og så kunne jeg se mine mages og warlocks, de var i gang med at caste, så jeg tænkte, okay, vi skal lige lande den her runde af spells også, og så løber jeg ned mod hende. Og så havde jeg så til gengæld måske 1 til 2 sekunder, måske næsten 3, hvor jeg bare kun skulle løbe. Og der kunne jeg altså ikke nå at gøre mere, fordi jeg skulle tæt på igen. Det gør han også i videoen, der løber han også på et tidspunkt. Men det han gør ikke også. Der var et gap der i hvert fald. Ja, det kommer det til at være. Det er bare om at prøve at reducere det, man ikke løber for langt eller for lidt og sådan noget. Men jeg vil i hvert fald sige til dig, jeg ved ikke om du gjorde det, men det er et lille fif, det er at når du bare står helt af mig, ikke også, det er fase 1. Og så til omkring, og det er fint, du står derovre væggen, det er rigtig lækkert. Men når du så ved, at okay, nu er det omkring 70, så begynder du at move dit rate sådan, lad os sige, 8-10 meter fremad, tættere hen mod bossen. Det vil sige, når du så trykker omkring 70, okay, nu begynder at nuke, så er du meget tættere på bossen, og så er du fri for at løbe de der, lad os bare sige, 4-5 meter mere. Ja, det er så du står næsten helt ved bagbenet af hende, kan man sige. For så er der mindre i distance, du skal sådan rykke dig lidt på den måde der. Der kan du spare meget DPS på den måde. Kunne jeg sådan set godt gøre alligevel. Der er ingen grund til, at jeg står så længere væk end højst. Nu er det jo kun en hunter måske, der gerne lige vil stå lidt længere tilbage. Han kan jo bare kalde ind. Ja. Så jeg tror, du har ret i, at jeg skal bare komme tæt på hende. Stå, det er faktisk der, hvor Milis normalt vil stå. Ja. Med hele lortet. Faktisk ikke så meget hen mod hovedet, men sådan lidt mere mod bagbenet der. Ja, bagbenet. Ja, altid bagbenet. Yes, kører lige nogle buffs, så.